Det er med stor sorg, at jeg må meddele på familiens vegne, at min far døde i går. Min mor, Annelise, har nu den bestemmende aktiepost her i firmaet. Og hun vil på et ekstraordinært bestyrelsesmøde her i eftermiddag meddele bestyrelsen, at jeg indtræder som ny direktør i overensstemmelse med familiens ønske. Jeg vil gerne understrege, at lederskiftet ikke vil få nogen konsekvenser for firmaets ansatte. Jeg tager over der, hvor min far slap. Til sidst vil jeg bare bede om, at vi alle sammen viser min far den ære at mindes ham i 1 minuts stilhed. Det kan du ikke, det her. Det er simpelthen for groft, det her. Ikke stop nu. Behøver vi diskutere det her nu? Christoffer, har du tænkt dig at blive hjemme den her gang? Eller svigter du familien, ligesom du gjorde sidst? Jeg har tænkt mig at blive. Når du har tænkt dig at blive? Jeg har arbejdet her i 15 år. Det var en fuldstændig klar aftale, at jeg skulle overtage efter Axel. Fuldstændig klar aftale. Jeg har opfattet mig selv som en del af den her familie. Jeg er ikke blevet underrettet om noget som helst. Der er ingen, der... Niels, hvorfor har du ikke fortalt mig noget? Beslutningen er truffet under sammen med Annelise. Jamen, hvorfor får jeg ikke noget at vide? Hvorfor skal jeg føle mig som en idiot ude foran alle medarbejderne? Vi har arbejdet sammen, Niels. Du har været med til alle de møder 3 år. Vi har brugt 3 år sammen med Axel på at lave en nu er du altså nødt til at holde op med at råbe så højt. Du må acceptere kendsgerningen. Det er mig, der skal sidde i stolen efter Axel. Og det er ikke noget, jeg har bedt om. Det var noget, Axel han bad om. Jeg har aldrig nogensinde ønsket det her på den måde. Hvorfor spørger ikke mig til råd? Jeg ved godt, at du har troet, at du skulle overtage virksomheden. Men nu er Christoffer kommet tilbage, og sådan er det. Jeg håber, du er loyal og støtter vores beslutning. Vi har brug for alle vores kræfter. Far. Ulla, kan det ikke være lige meget, hvem der har kasketten på? Ellers må du sige til nu. Ja. Og så tror jeg gerne, jeg vil hjem. Vad inbillar du dig? Jag bor kvar i Stockholm. Jag kan inte flytta ner hit. Jeg har jo ikke noget valg, vel? Vi får ses i weekenden. Hvis du synes. Det er jo 900 menneskers liv, det handler om. Det er jo ikke kun os 2, vel? Altså, der er folk, der arbejder inde i Ja, men då jag tänker acceptera att du förstör hela vårt liv. Vi är faktiskt 2. Hur kan du bara stå där och göra precis